udgangspunktet for projektet, det er, at når man producerer elektricitet, så skal det gerne forbruges, når det bliver produceret. Det er meget svært og dyrt at gemme elektricitet. Den store udfordring, vi står overfor i dag, det er, at vedvarende energi, såsom vindenergi og solenergi, bliver produceret, når vinden blæser og solen skinner, og ikke nødvendigvis, når forbrugerne faktisk har behov for energien. Så det, vi vil gøre i projektet, det er at udnytte den fleksibilitet, der ligger hos forbrugerne i, hvornår de faktisk skal bruge elektriciteten. Så for eksempel er det okay, at en elbil først bliver opladet midt om natten, frem for om aftenen, når man faktisk skal bruge bilen den næste morgen. Princippet det er, at vi skal, når vi skal til at bruge noget strøm, så fortæller vi lige, hvornår har jeg egentlig brug for, at det her det sker. Så hvis jeg nu har fyldt min opvaskemaskine her, og så inden jeg starter den, så siger jeg lige, jamen det jeg har brug for, det er, den skal være færdig klokken 7 i morgen. Det stiller jeg lige uret, og så trykker jeg start. Ideen er naturligvis, at alt det her skal være fuldstændig automatisk, således at man ikke oplever nogen væsentlig forandring i forhold til, hvordan det fungerer i dag. Den eneste forskel burde være, at vi kan udnytte de vedvarende energikilder bedre, og at forbrugerne får en lavere pris. De røde klodser, det illustrerer den energi, som skal bruges på et bestemt tidspunkt, som vi ikke kan flytte rundt på. De gule klodser illustrerer den energi, som vi godt kan flytte rundt på, men som egentlig helst må blive der, hvor den er. Hvorimod de grønne klodser illustrerer den energi, som vi kan flytte med ret frit. Og der har vi så henholdsvis formiddag, eftermiddag, aften og nat i nogle perioder her. Og det vi så kan se, det er, at når vi har et ret stort forventet forbrug her i løbet af dagtiden, og så har vi et ret lille forbrug især om natten. Men faktisk ved vi måske, at her om natten, der kommer til at blæse rigtig meget, så der vil vi have en stor mængde vindenergi, så vi faktisk kunne lave helt herop til med vindenergi, men vi har ikke noget at bruge det til. Men det vi så kan med Miracle, det er, at vi kan se, når vi har de her grønne, dem må vi gerne flytte rundt på, dem kunne vi flytte herom, og så kunne vi ovenikøbet tage, fordi det begynder først at blæse hen over aften, vi kunne tage den her og flytte herhen, og på den måde, så får vi flyttet udlignet vores energiforbrug hen over døgnet, og kan bruge energien der, hvor den grønne energi er tilgængelig i stedet for. Det er meget vigtigt, at de teknologier, vi får udviklet i projektet, faktisk bliver strømlinet i forhold til de standarder, der findes. Og i projektet har vi partnere med, som fokuserer specielt på at standardisere de nye aspekter, vi finder på i projektet, således at den teknologi, der kommer ud af det, faktisk har mulighed for at blive anvendt. Det er klart, det er utroligt motiverende at vide, at ens egen tekniske interesse, at det kan have en stor nytteeffekt og potentielt være noget, som gør en meget stor forskel for miljøet i første omgang på europæisk plan, men forhåbentlig da selvfølgelig på verdensplan, og virkelig kunne være noget, der rykker noget.